Egenkapitalsforretningen viser, hvor stort et afkast ejerne får af den investerede kapital, egenkapitalen. Den udregnes ved at tage resultatet før skat gange med 100 og divideret med egenkapitalen. Og i vores tal kan vi se, at egenkapitalsforretningen er steget fra 2007 til 2011, hvor i 2011 var helt op på 17,77%, sammenlignet med 2007, som lå på 5,49%. Det betyder, at ejerne har fået et større afkast i 2011 sammenlignet med 2007. Afkastningsgraden viser forretningen af hele den investerede kapital i virksomheden. Den viser altså, hvor meget interessenterne kan få på driften for hver af de 100 kroner, de har investeret i virksomheden. Den udregnes ved at tage resultatet før skat, gange med 100 og divideret med aktiver. Og som vi kan se på vores tal, er afkastningsgraden tilbage i 2007 på 3,39 kroner per 100 kroner, der er investeret i virksomheden, steget til 8,76 kroner i 2011 per 100 kroner, der er investeret i virksomheden. Overskudsgraden viser, hvor stor en del af omsætningen der er tilbage, når variable og faste omkostninger er betalt. Den typiske overskudsgrad ligger på mere end 5%. Den udregnes ved at tage resultatet før renter gange med 100 og divideret med omsætning. Og som vi kan se i vores tal i 2007 til 2011 er overskudsgraden steget. Dog topper den i 2009 med 22,53. Det vil altså sige, at TDC er meget god til at skabe overskud ved hjælp af de variable og faste omkostninger. Aktivernes omsætningshastighed viser, hvor god virksomheden er til at anvende aktiverne til at skabe omsætning med. Det udregnes ved at tage omsætningen divideret med aktiver. Og i vores tal kan vi se, at aktivernes omsætningshastighed stiger fra 2007, hvor den ligger på 0,26, til 2011, hvor den ligger på 0,40. Det betyder altså, at hvis vi ser på 2010, betyder det, at for hver 100 kroner, der investeres i aktiver, omsættes der for 40 kroner. Likviditetsgraden viser, om virksomheden med de mest omsættelige aktiver allerede på beregningstidspunktet er i stand til at betale den gæld, som forfalder inden for det næste år. Det kan den, hvis tallet er over 1. Det udregnes ved at tage omsætningsaktiverne divideret med den kortfristede gæld i likviditetsgrad 1, som vi har benyttet til denne udregning. Dog er omsætningsaktiverne til at udregne likviditetsgraden fra 2007 til og med 2009 fundet for et andet regnskabsudlæg end det vi benyttede med tallene fra 2010 til 2011. Da likviditetsgraden helst skal være over 1, er vi dermed usikre på, om de omsætningsaktiver, vi har benyttet til at udregne tallene, likviditetsgraden fra 2007 til og med 2009, er forkerte, da den helst skal være over 1, og vores tal er under 1. Soliditetsgraden viser, hvor stor en del af virksomhedens aktiver, der kan gå tabt, før det går ud over virksomhedens kreditorer. Det udregnes ved at tage egenkapitalen gange med 100 divideret med de samlede aktiver. Og som en tommelfingerregel er en soliditetsgrad på under 15% uacceptabel, mens en soliditetsgrad på mellem 15 til 30% er acceptabel, og hvis den ligger over 30%, er det meget flot. Vores tal for TDC viser, at de stiger fra 2007 helt op til 2011, hvor de alle tal ligger over de 30%, hvilket er meget flot. Stigningen kan forklares ved, at egenkapitalen er steget mere end aktivernes værdi. Når der skal skabes et overblik over virksomhedens økonomiske niveau, udviklingsretning og udviklingshastighed, kan en analyse af indekstal give et hurtigt første overblik. Dog er indekstallene kun et meget overfladisk billede af virksomhedens økonomiske udvikling. Indekstal udregnes ved at tage de aktuelle tal, gange det med 100 og dividere med basisårets tal. For TDC er udvalgt nettoomsætning, resultat i primær drift, årets resultat, egenkapital og aktiver i perioden 2007 til 2011. Ser vi på indekstallet for nettoomsætning for TDC i 2007 til 2011, kan vi se, at det er faldet, hvor det ligger på 94% i 2011. Indekstallet for resultatet af primær drift for TDC kan vi se, at indekstallet er steget fra 2007 til 2011, dog hvor det topper i 2009 med 163. Indekstallet for TDC's resultat af egenkapital viser, at det er faldet fra 100 i 2007 ned til 69 i 2011. Indekstallet for årets resultat før skat er steget fra 2007 helt op til 223 i 2011. Indekstallet for resultatet af aktiver viser, at aktivsindeksstallet er faldet fra 2007 til 62 i 2011.